fat i det der. Ja. Vi skal huske, du skal ud i Og så står Mathias på den anden side, ikke? god tid. Det gør ikke noget, hvis vi står derude i det, der ligner et minut. Nej, det er hurtigt ud. Og du counter. Fordi så ved vi, at du går af. Fint. Og hvor hopper vi et skråt ud sådan der, eller hvad? Så bare lige ud, så bare et skridt tilbage. Okay. Så bare den der fod, du bare ned. Bare ud til siden. Okay. Så falder du den ned. Og så sørg for at komme ind her, så Mathias falder hurtigt. Kæft, han er godt nok ikke ret køn, ham der. Puha. Prøv lige at kigge i en spejl, du. Du er særlig køn, da.
Ja, nemt. Checklist! Det er for kontorfolk! Her! Jeg stoler på mavefornemmelse! Wow! Seks, 4, 3, 2, 1. Og bare 300 point. Hey! Hvad rammer den? Ti, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, skål! Hvorfor? C-spring! Det er rigtigt. Jeg er altså i seng, tak 5. Ja, så mange du lige den sidste time. Skal vi en der, eller? Jo da. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, skål! Hvorfor? Spring over 100. Tillykke. Sig det lige igen til kamera. Spring nummer 100. Hvad er du bliver stabil på nummer 101? Det var fandme mig. Fuck. Og Pers, så skal du lige have radio på os. Og bare sætte den ind i lommen her. Hvad er det? Ja. Prøv at lige se, om vi har... Hvad fanden, har vi ikke nogen 70 kilo skærm, eller hvad? Så det kan godt være, at vi er nødt, hva'? Kan du ikke bare springe med den her? Er den ikke lidt lille? Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, der er nogen, der nogensinde har fortrudt et stort downsize. Men det er bare... Hvad med reserveskærm? Den er der jo alligevel kun for at øge dit vingeluft. Ja, det plejer jeg faktisk at sige. Det kan det godt prøve. Den der, så trækker du bare i omkring 1000 meter. Ja. Det er godt. Det gør vi. Fedt. Ja, så inden vi pakker den her, så ser vi lige, om den kan fange luft. Kan vi lige tjekke den for huller og sådan noget. Og det ser fint nok ud. Så det er en 8-cellet faldskærm. Så vi tænder lige cellerne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, de var der. Og så kører man den lige derop til. Og så lægger vi lige cellerne. Så er vi lige for, at de er på ydersiden her. Så fanger de bedre luft. Og lukkemekanismen, den er oppe på ydersiden. Vi klikker den op der. Og så drejer man den faktisk bare rundt. Indtil at vi kan lukke den herover. Sådan der. Så er den klar til at springe. Hvad skal du op og lave, Simone? Jamen, jeg regner med bare at springe ud og holde fedt. Skal jeg bare trække den her? Ja, hvad trækker du i? Lavt, ikke? Ja, det plejer jeg faktisk at sige. Jeg synes, der er meget vind i dag. Der er meget vind. Ja, jeg er pisse bange for at bare hække så klart over, om den kommer ned. Der er du bare tage lidt i medvind. For indretning, det er kun den, der kan ikke jo. Så bare medvind. Bare medvind. Okay.